Dette er en bordefineret hurtig taktisk ballistisk hjelm. I modsætning til traditionelle hjelme har den CamFit ophængssystemet, der ligner Vendi-hjelmen. Dette design tilbyder en mere stabil pasform, tilpasning til forskellige hovedformer og forbedring af komfort og sikkerhed. Den dobbelte skumforing forbedrer komforten yderligere, mens den reducerer friktion mellem hjelmen og hovedet. Har du brug for denne 3 ampere klassificerede taktiske ballistiske hjelm?